Velkommen til vores epilog 2022. Ja, og vores fantastiske tur til Lofoten. Det har simpelthen været en rigtig fin tur. Vi har set hvaler. Ja. Vi har simpelthen set hvaler med åben. I stedet for midnatssol så vi hvaler. Ja, der var ikke noget midnatssol derhen. Men vi så hvaler. Og ja, det var også faktisk en fantastisk oplevelse. Og så på vej op, jeg kommer jo til at tale med en nordmand lige ved færgen i Hirtshals, og da jeg fortæller ham, at vi skal køre hele vejen op ad E6'er, så siger han, jamen 5 km, altså når du kommer sydfra og kører E6'eren, 5 km fra Ringebu, der kan du køre ind på 27'eren, ja. Og som faktisk fører rundt og op igennem nationalparken, det hedder Rondane, er det ikke sådan, den hedder? Jo. Rondane Nationalpark. Så det gjorde vi, og den er ikke længere. Den er bare mega meget kønnere. Ja, det var et godt tip, som vi gerne vil give videre. Ja, 5 km fra Ringebu. Ja, det er fantastisk. Og den er vel afmærket, vil jeg sige. Den er vel afmærket. Ja, det er det. Ja. Så det var rigtig fint. Og vi var jo på Lofoten, og Lofoten er jo de her meget skarpe bjerge. Og det fik vi jo set i fuld udfoldelse. Ikke så meget på vej ned til åen, men der var der lidt overskyet. Men på vej tilbage, der var der simpelthen det fantastiske flotte vejr. Der fik Lofoten virkelig vise for sin allersmukkeste side. Det er smukt med smuk på. Ja, det var en fantastisk tur. Det var godt, vi fik det set også. Jeg vil lige sige, jeg synes, det var en rigtig god ting. Det kan jeg godt se bagefter, at vi faktisk også var oppe på Andesnes. Andenæs, whatever. Altså, det var den nordligste punkt på Lofoten, fordi der ser det helt anderledes ud. Der ser nemlig helt anderledes ud. Det der med at køre det sidste stykke ud til Andenæs, er sådan noget helt fladland med strande, og hvor man kan se Norge derovre. På den anden side. På den anden side af vandet. Det var simpelthen fantastisk smukt. Og når du så stod og kiggede på Lofoten, og ikke ud mod vand, men ind imod land, så var der også de der mega høje længere ind på Lofoten. Ja. Det var altså fantastisk. Ja. Så hvis man har tid og overskud, så skal man unde sig selv den tur også. Ja. Og det var deroppe, vi så hvaler. Det var deroppe, vi så hvaler. Ja, det var det. Og så har vi været i minen. Ja, så kan jeg ved ikke godt, vi bliver ved med at sige minerne. Altså, hvis nok kun én mine. Nej, der er sgu da mange mine gange. Ja, det er lige meget. Ved Kiruna i hvert fald. Ja. Og det var på i hvert fald særligt min bucket list. Det var, jeg kunne godt tænke mig at se Kiruna, inden den flyttede. Og vi fandt jo så ud af, mens vi var der. Det var faktisk over, de flytter det sidste del af bymidten. Ja. Det var faktisk interessant at se en by, som var ved at blive flyttet. Ikke? Hvordan butikkerne var lukket, og ja, folk stod sådan lidt i et vadested, ikke? Ja. Og så, vi talte med nogle af de lokale, og de sagde, men vi har jo vidst det i 50 år. Ja, de har godt vidst det i mange, mange, mange år. Ja. Men derfor var det selvfølgelig stadigvæk ved modet, det center, man plejer at komme og sætte sig ned i caféen, der er alle butikkerne rundt om stort set lukket. Det var sgu mærkeligt at sætte i et butikscenter, som vi vidste var væk til næste år, ikke? Ja, altså, i hvert fald, ja. Det var, og den restaurant, vi sad og spiste på om aftenen, den ville blive skilt ad i løbet af, når de nu når så langt. Men den skulle også lukke her til september. Ja, og så ville den blive flyttet. Ja, så ville den blive skilt ad og blive flyttet. Ja. Det ville butikscenter nok ikke. Det ville han bare lave ned. Nej, og så så kom vi over i Sverige, og vi havde lidt regn der, da vi kørte fra Svolvær til Kiruna, og fra Kiruna til Luleå. Ja. Men ja, ikke noget, der kunne slå os ud. Der var selvfølgelig nogle ting, som vi aldrig fik set på vores ture. Ikke? Vi ville gerne have været og set det der Dragon's Gate. Det var gået den ene over hjemme. Ikke? Vi ville gerne have set midnatssol. Det var overskyet. Ikke? Vi ville gerne have været op og set Djævleporten, da vi kom ned til Svolvær. Men det var lukket. Men det var lukket, fordi ja, de var ved at flyve sten op til de der shepherdstiger. Ja. Så kan man sige, så vil nogen jo måske sige, men så har det da været en fiasko, men det synes jeg bestemt ikke, det har været. Vi lader os ikke slå ud af sådan nogle småting som dem der. Altså, vi kan godt se, at regn fylder meget, når man er i det. Men det er jo også, det er jo sådan, det er, når vi lægger det sammen, så har vi haft 3 dage med regntøj på, ud af 15. Ja.
Det er faktisk okay. Altså, det er Skandinavien, vi kører i, og det er det nordlige Skandinavien, så det nordligste, der næsten kan komme, ikke også? Ja. Så, og så vil sige, det har jo ikke regn, det har bare været nogle byer. Jeg blev våd en dag, men det er nok helt klart min egen skyld, fordi jeg ikke havde lukket velcroen ordentligt. Ja. Ja. Og så har jeg jo til stadighed et handskeproblem. Det kan jeg godt se fra alle vores gennemgående. Det er et problem. Jeg kan ikke holde varmen, men jeg tror, løsningen er faktisk, at jeg fandt de her luffer. De er ikke 100% vandtætte, men de er vindtætte, og nu tænker jeg, at jeg får dem, eller får dem lige sømne, og så imprænerer jeg dem. Så tænker jeg, så må det være det, for de har også varme i håndtagene, så det er... Og jeg tror faktisk, at det er vinden, der er den store synder. Du skal ikke grine af mig, skat. Du har fandme... Jamen, jeg fryser, og en anden ting er jo også, at ja, jeg fryser altid, og når en ny ting, der skal på min... Jeg har aldrig haft det med, men jeg har det. Jeg er jo sådan en frysenpæn. Det er faktisk... uld helt ind på kroppen. Altså en undertrøje i uld, fordi selvom jeg så bliver våd, så kan jeg holde varmen. Ja. Ja, altså det skal bare prøves. Det må du prøve. Ja. Det må jeg prøve. Ja, ja, så har vi jo selvfølgelig mødt en masse dejlige og interessante mennesker. Vi mødte mennesker nede ved havnen i Hirtshals, ja. Som sådan set genkendte os fra noget af det, vi laver her. Ja, det synes vi var lidt sjovt. Det var sådan set lidt sjovt. Lidt skræmmende måske, men også okay. Måske ind så hen i år, ikke? Ja, det var lidt sjovt. Det var faktisk meget sjovt at lige stå og snakke lidt med dem. Og så, ja, så mødte vi også andre. Vi mødte blandt andet den nordmand, som gav os et tip. Vi mødte også nogle svensker op i Svolvær, som gav os et tip til, at vi kunne se noget, der hedder Lapporten. Når vi kommer over i Sverige. Omkring mellem Abisko og Kiruna. Ja, lige uden for Abisko. Ja. Inden vi kører ind i den, der kan man sådan kigge skråt mod sydøst. Så vil man kunne se den. Men det var der altså ikke sigtbarhed til, da vi kørte forbi. Fordi det var småvejen og lidt tåget og lidt sådan. Så... Det fik vi ikke set, men vi købte nogle fine brikker, kaffebrikker. Skal vi sidde og kigge på dem? Som en lokal kunstner har lavet, så der kan vi i hvert fald se den der. Ikke? Ja. Men det er altid dejligt at møde nogle mennesker, som kender sit lokalområde og siger, at hvis I kører forbi det, så skal I lige prøve at kigge på det. Ja. Så tak for alle de tip, vi får. Ja, det er rigtig fint. Det tager vi imod med kysshånd. Ja. Så meget sagt om selve oplevelserne på vores ture. Så havde vi jo også nogle tekniske udfordringer med vores GoPro, som lige pludselig mere eller mindre brændte af. Ikke? Ja, nu du faktisk har fået løst vores modblinde udfordring. Ja. Og det synes jeg faktisk, at filmen viser, at det har vi sådan nogenlunde fået løst. Så var det lidt ærgerligt, at det så lige skulle brænde af, men jeg tror, der er noget at gøre med, at når man starter for den her powerbank og tænder den, så den begynder at lade op på batteriet. Ja, så når batteriet var fuldt opladet, så slukker den for powerbanken, altså siger, nu har jeg ikke brug for mere strøm, så slukker powerbanken. Og så dræner den simpelthen bare det batteri for strøm i løbet af... Ja, halvanden times tid, eller sådan noget i den stil der, ikke? Og så skulle jeg så hen og starte powerbanken igen, ikke? Og nogle gange, så gik jeg simpelthen lige så snart, så hver gang vi kørte, så startede jeg simpelthen bare powerbanken. Og til sidst, så har den jo stået og ladet på et fuldt batteri, og så er det hele brændt sammen. Men nu har jeg simpelthen pillet batteriet ud af GoPro'en og kørt kun med powerbanken. Fordi at så vil den jo så vil GoPro'en altid sige, jeg har brug for strøm, ikke? Så det var faktisk lidt held i uheld? Ja, det kan man sige. Så det har jeg selvfølgelig fået løst, som I kan se på nogle af de billeder, som vi viser jer her. Så har jeg fået tætnet det med silikone, og fået sat noget gaffatape ovenpå, lukket det låg og sat et vinkelstik på, sådan så den ledning ikke stikker ud til siden, men stikker bagud i stedet for. Og så en anden ting, vi har jo den her fine fjernbetjening med.
Og det var jo en ny fjernbetjening. Og i modsætning til den gamle, som skulle lades efter 2-3 timer, så har jeg altså kørt hele turen med den her uden så meget som har ladet på den, og der er stadigvæk 41% tilbage. Altså rimelig imponerende. Og den har altså kørt i 15 dage uden at blive ladet på eller noget som helst. Så det er i hvert fald en meget positiv overraskelse. Det, og hvad er det for en? Det er en GoPro? Det er til, til 8'eren eller hvad? Ja, det er den her The Remote. The Remote? The Remote? Ja. Så, så det har været rigtig, det har været rigtig fint. Ja. Hvad har vi så lært af den tur, vi har været på? Udover selvfølgelig, at vi har haft nogle gode oplevelser, så har vi faktisk også lært nogle ting. Og vi har jo sat os nogle, haft nogle høje ambitioner om, hvor, hvor langt og hvor hurtigt vi kunne komme rundt, og 14 dage og så videre, den tur der. Men vi er faktisk... vi er faktisk nået vores grænse for, hvor langt vi synes, vi vil køre. Ja, det har vi. Ja. Men vi vidste godt. Altså, vi har igen brugt meget tid i vinter med at snakke om, altså så sent som, som et par dage før vi skulle køre, kiggede vi på hinanden og sagde, det kan vi godt køre, ikke? Ja, altså nu gør vi det, så må vi det. Men, men nu har vi i hvert fald lært en ting, og det er, at vi synes, nogle af strækningerne, vi har kørt, hvor det har været næsten 400 km, de er simpelthen for lange. Vi kommer for sent frem til vores destination, og det vil sige, at så kommer vi frem, og så skal vi sådan set bare ud og finde noget aftensmad. Når vi er færdige med det, så, så er det ligesom det her. Så skal der laves film, og hvad der ellers nu skal. Og så, så vil jeg så sige, igen har vi jo ikke kunne tage højde for regnvejr. Ej, altså og lige netop de længste, længste dage har faktisk været dem med noget regnvejr på os. Det er jo sådan lidt... Men der vil jeg så sige, at vores regnbrak, der har vi eddermame haft glæde af. Ja, det har det må vi sige. Ja. Og det er de, at du blev våget den ene dag. Det har jeg en helt klar forklaring på. Det er noget med noget velcro, der ikke lige har været lukket hele året, så det trængte lidt vand ind ved lynlåsen. Ikke? Det er, og så er det måske bildækkene, jeg bare har presset på, Jan, hvad ved jeg. Det er sådan, det er. Vi, næste gang vil jeg have Inge 4 år, må, så må I hjælpe mig med at få lukket. Du skal have regndæk på. Ja, i stedet for bildæk. Ja, regndæk. Det er rigtigt. Ja. Og så, så har vi jo så besluttet faktisk, at vi kan faktisk se på alle E19, vi laver en epilog, hvor vi siger, at vi tænker, at man kan køre 350 km i Sverige og omkring 200 i Norge. Der vil jeg altså sige, at vi kan godt køre længere i Norge. 250 kan vi godt køre. Det kan vi sagtens køre. Og, og hvis 275 skal, kan vi også køre. Hvis skal spændes, men jeg vil så sige, jeg vil faktisk ikke ude mere og, og køre så langt, så vi skal fylde op undervejs, fordi det har faktisk lige et par gange været lidt et problem, ikke? Med Inges motorcykel. Ikke? Ja, der er en tankkapacitet på 17 liter, omkring 350 km, men den skal ikke strækkes. Nej, der vil jeg så, så også sige, jamen der begår vi jo op i Svolvær, der begår vi jo den store brøller, som de fynboer vi nu er. Ikke? Så kommer vi forbi en tanker, og der holder simpelthen næsten 20 bogbiler i kø for at få diesel på, ikke? Og så tænker vi, vi tager den næste tank. Men det næste tank, det lå altså først 80 km væk. Og da vi og var nede i fart, der var du simpelthen så toms. Ja, så jeg kunne høre benzinpumpen. Den, den kunne den hyldede simpelthen. Juice! Så, det skal man, det skal I tænke over, hvis I kører op i det nordlige Norge eller nordlige Sverige. Se lige, hvor der er nogle tankstationer, så I ved, I hvert fald kan få benzin på. Ja. Fordi det er simpelthen ikke særlig smart at stå, vi har faktisk hvor der aldrig, er 60 km til en tankstation. Nej, vi har aldrig oplevet det som et problem tidligere. Nej. Og vi har ikke diskuteret, vi har snakket om, hvorfor har vi egentlig så haft et problem den her gang? Men det er fordi, vi har kørt flere kilometer end min tank havde kapacitet til. Ja. Og det er jo derfor har vi aldrig oplevet det som et problem tidligere, fordi vi altid har bare tanket om morgenen, og så kunne vi nemt nå frem. Ja. Så vi har ikke skulle tanke i løbet af dagen, og så har det jo ikke været et issue for os at skulle finde en tankstation. Vi gjorde så det de dage senere hen, da vi skulle køre langt, at vi simpelthen fandt en tankstation, som vi kørte efter som det første, så vi vidste, vi ramte den, ikke? Ja. Og ikke kom til at køre forbi. Og havde aftaler, uanset hvor mange der holder i kø, så tager vi den. Ja,
Sådan må det jo nødvendigvis. Men det blev ikke. Det blev det var heldigvis ikke noget problem for os. Det blev ikke til en dårlig oplevelse. Nej, det gjorde det ikke. Men man skal lige tænke over det. Ja. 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 Til næste år, der vil vi prøve noget nyt. Der vil køre op. Et eller andet sted. Ja, det der er altså ikke nyt i det, det bliver nok til Norge. Det er ikke så. Men, og det bliver nok heller ikke Nord-Norge. Nej, det gør det. Det bliver et stykke ned i Norge, ikke så langt op, men et sted, hvor området byder på en masse smukke køreture ud fra en fast base. Så vil vi tage op og simpelthen leje en hytte eller et eller andet, og så være der i 7 dage, og så køre ud derfra. Og så kan man jo blande posen og bytte rundt på nogle ture, hvis det skulle regne med en af dem, så kan man tage en af de ture, hvor det ikke er så afhængigt af, om det regner eller ej. Ja, lige præcis. Eller tage det en lille dag, eller hvad det nu skulle være. Ja, togture, eller hvad det nu kunne være. Ikke? Ja. Der er nemlig også nogle rigtig kønne togture, man kunne tage der. Ja, dem har vi lige lurt. Ja. Der er noget, vi skal op og kigge. Ja. Altså, og vi har vores turformat har jo været sådan her, fordi for det første, så skulle vi langt. Yeah. Altså, vi skulle op og se Nordkap i 2020, og i år skulle vi til Lofoten. Og det tager jo bare lang tid, for det er mange kilometer, du skal køre sådan, og der så er du nødt til at flytte dig hele tiden. Yeah. Og så derudover er jeg type 1-diabetiker, og vi har planlagt turen i steps hele vejen hjemmefra, med alle hotellerne booket på forhånd. Fordi jeg er afhængig af, at jeg kan ikke bare ligge og køre, indtil jeg ikke magter mere, og så siger jeg, at nu finder vi lige det nærmeste. Så fik vi ikke noget at spise. Det kan det de fleste jo godt tænke sig, at det er ikke sjovt at gå sulten i sengen. Som diabetiker, det duer bare, det er no-go. Altså, især når man så også skal køre motorcykel. Ja. Så hjemmefra er vi fuldt planlagt. Ja. Det behøver man jo ikke. Hvis man er typen, der bare kan stå op om morgenen og kigge på vejret og sige, okay, i dag er det godt vejr, vi tager så langt stræk, vi gider. Så kan man jo gøre det sådan. Det er fint. Det kan vi bare ikke. Altså, der vil jeg så også sige, at det her, når vi snakker om nogle kilometer grænser, som vi lægger ind for os selv, så er det jo meget individuelt. Ja, det kan være, at der er nogen af jer derude, som siger, at vi kan køre meget længere. Og vi har jo også mødt nogle af jer, som siger, at vi holder i hvert fald en pause efter 5 kvarter, ikke? Ja. Hvor vi jo her nogle gange har kørt 3 timer og holdt en pause på 20 minutter, og så kørt 3 timer mere. Men det var jo, fordi vi skulle langt, ikke? Ja. Og det var faktisk derhen, hvor det lå på grænsen af, at så var det næsten ikke ferie mere. Så gider vi sgu ikke. Så var det Og så ser man ikke ret meget. Det gør man jo så heller ikke, når det regner, vel? Altså, så stopper du ikke lige op og filmer lapporten, fordi det kan du ikke. Nej. Der er jo ikke udsigt til det. Nej. Så. Det var vel det. Ja, og så vil jeg lige sige, at vi vil faktisk anbefale, man behøver ikke at se alle filmene, men vores epiloger fra 2019 og 2020. Der er faktisk også, i 2019 gennemgår vi vores grejer, gør vi ikke? Jo. Og i 2020 snakker vi også om, hvordan det var ledes og håndtering af sin motorcykel og sådan nogle ting. Og den kan vi godt anbefale at gå ind og se igen. Gense eller... Eller se. Ja. Det var det. Så vil vi sige tak for den her gang. Og tak til alle jer, der følger med, og tak for alle kommentarerne og likesene og solbrillerne. Ja. Vi synes, det er hyggeligt, at man tilkendegiver, at man ser med. Det synes vi er dejligt. Ja. Og har I noget, I vil spørge om, så skriver I bare. Det er der også andre, der har gjort, og så svarer vi på det. Ja. Så vidt muligt, så hurtigt som muligt. Tak for den gang, og måske... Ja. På gensyn til næste år. Ja. Og kør forsigtigt derude. Pas på jer selv.